Hej og velkommen til Cymbal One. Jeg har fat i et 10-tommer splash. Denne her er fra Dreams Bliss. Et ret lækkert splash, vil jeg sige. Det har sådan en god round karakter. En lækker åben, luftig lyd. Meget sprød i klangen. Og virkelig godt supplement til de her blissbækkene i det hele taget. Det her bækkene vejer 302 gram og har sendnummer D12665. Præcis det her splash kan blive dit. For simple one.